dækker et areal på 8600 kvadratkilometer og har cirka en halv million indbyggere. I 5600-tallet grundlagde grækerne to kolonier her, på grund af den gode beliggenhed tæt på Sortehavet. I senere århundreder var det nabokongedømmet Grusien, der bemægtigede sig området. Grusien var dengang vasalstat under den østromerske kejser. I 1810 blev Abkhazien officielt en del af det russiske imperium, og i 1921 indgik landet i den transkaukasiske, socialistiske, føderative Sovjetrepublik. Af republikkens 500.000 indbyggere tilhører kun ca. 95.000 folkegruppen abkhazier. Resten er russere, grækere, grusiere, tyrker og armenier. Kaukasusbjergene danner en naturlig grænse mod nord og øst. Bjergene er uvejsomme og meget svære at bestige. De stejle skråninger er dækket af tæt bevoksning. Abkhazierne kalder deres land for Absni. Det betyder sjælens land. Henover bakkedragene i dalene vokser i hasselbuske og buksbom. Før de moderne jordbrugsmetoder blev taget i brug, levede abkhazierne mest af kvægdrift og jagt. Ingen kunne få noget ud af den stenede, kratbevoksede jord. Sagnet fortæller, at abkhazierne først nåede frem, efter at Gud allerede havde fordelt verden mellem jordens folkeslag. Grunden til, at de kom for sent, var, at de havde fået gæster, og det ville have været uhøfligt at gå før gæsterne. Gud ville ikke sende abkhazierne tomhændede væk. Derfor samlede han nogle til oversblevne sten op fra jorden, og af dem skabte han Abkhazien. I dag er Abkhazien, ved hjælp af moderne landbrugsmetoder, blevet et af Sovjetunionens kornkammer. I århundreder har rejsende, der besøgt Abkhazien, fortalt om Abkhaziernes usædvanligt høje levealder og gode helbred. Der er i dag mere end 250 indbyggere, der er over 100 år. Det er 5 gange så mange som i hele Sovjetunionen. Gennemsnitsalderen i dette folkemusikensemble er 72 år. Druerne spiller en vigtig rolle i Abkhaziernes økonomi og dagligliv som sådan.
Den vin, der fremstilles af Abkhaziens saftige druer, følger indbyggerne fra vugge til grav. Den indgår som et naturligt led i alle begivenheder. De mest berømte vine er Lini, Ashandara og Psov, opkaldt efter de byer, hvor druerne er dyrket. Den årlige druehøst kommer op på 50-60.000 tons, eller ca. 100 kilo per indbygger i Abkhazien. I 1842 begyndte man også at dyrke te i Abkhazien. Men først for 50 år siden blev det et betydeligt salgsprodukt, da man oprettede de store andels- og statskooperativer. Teen høstes over 5 måneder, så alle i arbejde, hele familier tager del i plukningen. Teen har bragt ny rigdom til Abkhazien. Derfor kaldes den Abkhaziens grønne guld. Republikken producerer mere end 100.000 tons te om året. Teen eksporteres til hele Sovjetunionen og andre dele af verden. De bedste teblade udvælges og plukkes med håndkraft. Det er et slidsomt arbejde, men bladenes høje kvalitet gør, at det kan betale sig. En del af høsten er der overtaget af maskiner. Så det bedste er udsvøbsesjo. Ярба залаге зречерсес мудхала на брав. Севекане блицага бнас фаркашай. Акум за дунахуши блицага чицмлес хаша за гобзира хаша сатишин башсауи. Udover vin og te har Abkhazien også en stor produktion af tobak. Abkhazisk tobak regnes for den bedste i Kaukasus, og den indgår i mange tobaksblandinger. Det er en lang proces at plukke, rense og tørre bladene. Abkhazien producerer godt 4.000 tons tobak om året. Sergis Natsen was Piskar. He was so... Ubri Yushk Sirulot Siyabin.
هرا اشكري حال يا اخي خود يا اخي شوي الله بلا جح خودي شحربوت الزغر قني عقود اشلا يرسكن يا اغنى يا عود ابس صالح خود ابس تا يسكن يجيب خني حقود هرا قبزير از لحال مو بيزوب سليت راح تزوم ودبرين يحت زوم يرخال يزحزوب يتشيسني يرسكن يحفود أبست.
ونشكونز يحبزي بن يوفوزي يحبزي بن يسفوزي يقول ناقواتي أجمع خرطوية يقوزي حامل بيوسف أترق أقواتي أجمع خرطوية؟ أشراخي أشراخي جي فوزمة؟ أشراخ سمشوزي سنجكونز جي سندوز جي دار سرا أفتو بجيساش تصلاب أخرطو بجينيز بوان أجا أرقول جيكا بجينيز بوان بستكون يون يحبز ويلو بشاعد وعود يو جوزي أيو ماشي جوان سنجكونز أيو تشيز جوان بش بوخ بطوصة بجباب بطوصة خنجوز دي عنها سنو سرق رخص لكتو يباك خطا أما شسكوان جوان ويجي جوان تخرجو يشكي حالك Adskillige tusind års traditioner kan spores bag menuen til et abkhazisk bryllup. Her parteres nyslagtede kalve, får og høns. De hører med til enhver bryllupsmiddag. En anden typisk bryllupsret er kaninsteg i en sovs smagt til med nødder og krydderier. Naboer og slægtninge samles for at tilberede festmaden efter den tusind år gamle opskrift. Grøntsager hører til abkhaziernes daglige kost. Desuden suppleres festmåltiden med flere forskellige sauce, tilsat abkhazisk peber. I Abkhazien er det ikke brudgommen selv, som fører bruden til sit nye hjem. Hun bliver fulgt dertil af en veninde og en af gommens kvindelige slægtninge. Brudeparret må slet ikke ses sammen under bryllupsfesten. En ældre kvinde kaster sølvmønter, nødder og søde sager over bruden. Det symboliserer familiens ønske om, at bruden er frugtbar, har et sundt helbred og at hun får et godt liv.
Selvom brylluppet er en glædelig begivenhed for brudeparret, må bruden ikke le eller udtrykke glæde over giftermålet. På den måde vil man undgå, at hun sårer forældrene, som forventer, at den unge kvinde optræder fuldkommen fortrinsløst i deres selskab. Når bruden officielt træder ind i brudgommens hjem, lige inden festen, er det tradition, at nogle slægtninge krydser dolke over hendes hoved. Det beskytter bruden mod onde ånder. Selvom ikke alle tror på ritualerne mere, opretholdes de gamle traditioner. Som et led i forberedelserne til festen, er det skik, at brudgommens søskende først hjælper de gamle med at vaske hænderne. Så følger de andre gæster i rækkefølge efter alder og position. Til sidst hældes den nybryggede vin på kander. Så kan festen begynde. Mænd og kvinder sidder hver for sig. Når bruden er ankommet til sit nye hjem, bliver hun i dagligstuen i selskab med sine nærmeste venner. Bryllupsfestlighederne kan vare i mange dage, men brudeparret deltager ikke selv i den. Udråberen af skåltaler får som en særlig gunst serveret kalvehjerte og lever. Et af de obligatoriske bryllupsritualer er at bede til hjemmets gudinde, Ashihara, som samtidig er frugtbarhedens gudinde. En gammel kone, som er højt agtet i samfundet, holder offerhønen over brudens hoved, mens hun beder til Ashihara. Я хочу, чтобы ты ходил к нему. Я говорю, что я
Ridning er en gammel kunstart i Abkhazien. Derfor spiller hesten også en vigtig rolle i forberedelserne til Saids fødselsdagsselskab. Saids bror rider rundt til alle for at indbyde til festen. Han rider op ad trappen til hvert eneste hus for at gøre indbydelsen officiel. En abkhazier kan have så mange dyder, det skal være. Men hvis man er ugæstfri og afviser en gæst, vil hele samfundet vende sig mod en. Abkhazierne siger, at en gæst kommer med 7 velsignelser, går med 1 og lader 6 tilbage hos verden. Так, еще 7 ярких. Вот, школьный друг. 3 там, да? Ну, это очень умно сыграно. Placeringen ved bordet er meget vigtig. Hæderspladsen er den længst væk fra døren. De unge må ikke sætte sig før de gamle. Også til hverdag er der strenge regler for, hvordan man skal opføre sig. Den enkeltes position og plads i rangordnen bygger på køn, alder og slægtskab. Der er ingen tjenestefolk i de abkhaziske familier. De unge byder rundt som tegn på højagtelse for gæsterne. Traditionen kræver, at man vælger en tamada, det vil sige vært for bordet. Det er altid en ældre mand, og han skal overvåge, at skåltalerne bliver holdt i den rette rækkefølge. Tamadaen må drikke 2 glas vin, hver gang de andre gæster drikker 1. Bordet rundt drikkes der en skål for hver eneste gæst, der er til stede, sådan at alle bliver glade. Я хочу сказать, что я
Hapsura turuk. Aba sevap apsuş uha. Hapsura iber peço avr tsuhara baş qortoy. Abzir ene qoçar ene qo gurgir ene qo. Abimiz van şey qaytsay. Hapsuş ton çedakne hal. Hayzba. Said iber tsuh istu on çedakne hal. İta tsuzdu çedrup ne hal. Hapsura çevur. Amen. Hura, hura. Som afskedsskål får gæsterne et horn vin. Hornet rummer 1,5 liter. Sıdkıba arzu meylemez de bir şey. Seyitme bırakmışlar. Seyitme yok bizi de hata o dedi de şu bir şey. Sen süre güzel hoş ağırdı, sen süre bir şey. Sen bu kadar güzel, sen bu konuda bir şey olma kaka. Sohket hapsıra bize de çok sohket olur. Kam ya sabır bahruk şehit gihit ahya qahtırdı. Sıra yaşaşkanı Allah Allah bizir. Laşşa ar şıxsa üzüm azı. Bu gibi bir sır qoru. Dar o bir sır qoru. Ubri. Sıra saşşa rolsu laş hüc sır gözüp saş figi vicirgi. Azday ama bakın. Azı dibli. Agum bedabı. Убри хүчиг гэйцэн хэрхэ. Убри юхамва юхамвар харьяхан юхамвар хтуху убри убри лиса. Харьяхан. Ибэ исбэн агзэр. Дарив гэйцэн хэрдүн убри.
وفري ياشنو وفري حمخل يتسجي أبسازر حقوانا ورقي القوان سجي سجي أبصرها أمي أقول تشرت النقم أبصرت الشذوب أبصر أبصرت الزخم أكيد قزم الزقزم زي أبصرت الزخم آخر أبصر أبصر دشون شرت داكم شو زر داكم شو زر وبيبصر دشون شرت النقم شو أنا أبصرت شو؟ أبصرت شو زوي؟ أبصرت شو؟ يوتخم أخوات شو زوم؟ شو زوم؟ مستسلم. أبصر خاطي شو؟ شو ما خص؟ شو كنت في ربك وبتكسر على السفن؟ أبصرت شو زوم؟ أبلور سر الخلص خو؟ أجي سر إزبخ وأبصرت شو زوم؟ ما شيبش سوي سبرقوي. أروح درس دادزوت يا أكرف ربزي وي دادزوت أكرموك أكرف ربزي وزوب خشك جي ولار أكرجي فلار أبريحة ويقوم شنك وغاز بحجي نكريف فارو بكريف زرو بيخطو في فارو بيجي يوسورا هاي نفطو وسيورو يبسي شارو أني لاز دبقوقوقوقو يسكينا جي وي ييجا بيشو يرتحاج فرس دادا قوح بخش يا دس الشبزين خطي فشيروز أكرو دي بسك على زوف أكرو دي نسو تعم شكيبه إيه تخوي أو إرزاي بخز هو عايز تخو هو عير تخو كويس حرسي أوارو أكرو دو وينيتر تيوزر شغنو يبستازارا بزيزر أكاليوزر يخو دات سخراوزر يفر بزيزر يفر بزيزر يوسورين عن توق نقل وسي وزر ناش وزر يخب دات سخرا وزر تحت دات سخرا وزر يقود دم وزر يوصل دات سير وزر ويش يجي يفر خب أشكس خبر دكوت فسكيزر تسحوك
Ich bin so froh, ich